Har du også mormor og morfar? Eller var det bedstefar bedstemor? Ja, okay. Fik I så kage? Okay. Var det en god kage? Okay. Har du været ude og gå med barnevognen? Har du det? Har du været ude og gå med barnevognen? Nå. Okay. Ja, hvad laver du ellers, Søren? Okay. Ja. Så har du ikke snakket med nogen, så? Har du det? Okay. Har du drillet storebror? Nå, det har du godt nok. Okay. Hvad har du drillet ham med? Nå, okay. Yep. Kildede du ham? Kildede du? Okay. Kildede du ham under hagen? Okay. Ja. Yeah.